Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal klare de her nye challenges. Dockyard Deal. Jeg går ud fra, at det har meget med sådan Dirty Dogs at gøre. Sådan lyder det til navnet der. Men jeg er rigtig glad, fordi jeg har fået det her skin, og det skal jeg spille med. Jeg har dog også fået nogle andre skins, for det er sådan, jeg kom på. Jeg er ikke lige klar til at optage overhovedet, fordi jeg er lige stået op og sådan ting. Men hvis man går ind med logger her, så kan man se, at der er nogle af de her tegn her. Og så hvis man går herind, så har jeg simpelthen fået 3 skins. Og det er ham der, den gode gamle sejleren der. Super dejlig dreng. Han kan godt lige støtte mig, og det har han gjort igen. Så han har valgt at købe den her til mig. Den kan jeg, det er ikke lige min yndlings, det må jeg kende. Den her til gengæld, den kan jeg meget godt lide. Specielt med den nye style her, den synes jeg er meget fed. Og den her, den er også her fed. Den kan jeg også godt lide. Så tusind tak til ham. Hvor er Bushman hen? Han er der. It's a Bushman! It's me! Jeg skal lige partisk på et eller andet egentlig. Hvad var det for en, du sagde, du havde? Damage, sniper og ja, okay. Damage. Okay, jeg tager den op på en. Jeg tager den med kister. Ja. Challenge, den har du så ikke endnu. Men der skal vi igen ildringen med en motorbåd. What? Det er virkelig, hvordan det fungerer. Ah, det er ikke god. Det var godt, det ikke var land at. Jeg er landet nu. Det var du så dårlig til, det er vel. Og der kommer nogen ind. Okay, jeg skal huske søgekisten der, og jeg skal ikke smadre dem. Han havde flytrap skinnet. Så er det en bot. Hvem fanden køber det? Sniper damage. Wow. Lidt irriterende, at han lå med hovedet ind i væggen, så jeg ikke kunne få et headshot på. Jeg tager lige der en kiste ind, den går ind og tager, så har vi klaret den. Var det det? Har vi så mange nu? Her har vi åbnet 5, og der er en heroppe, lød det til. Han er jo nede under. Hvad er den henne, han har kist? Jeg går. Og Nadir! Miki. Han, okay. Ja, det var lidt dårligt mig, det der. Hvad går vi i? Ja, party sex for fan. Altså, vi har lige taget kist i Dirty Dogs. Det er eneste, vi nåede. Og så har jeg sniper damage også. Hvad skal jeg med ellers? Vi skal lande Dirty Dogs igen, bare. Ja. Vi skal elimster. Deal any damage to opponents by shooting exploding gas pumps. Wow. Det bliver party assist. Det er bare en af os, der skal gøre det. Det bliver sgu ikke alle tre. Det lyder umiddelbart forfærdeligt. Ja, det gør det faktisk. Kan du se dem sammen? Nå, ja, jeg er klar. Jeg er klar til 2, ja. Okay, jeg tager party assist på kill. Så jeg venter til I får den også, tænker jeg. Jeg har lige fået en elim. Jeg tror zombieen talte fra en elemme. Der er 3 mænd i det hus der. Og den har en rigtig god shotgun. Den har simpelthen fået en... Ja, det er ikke bare en... Det er en lille eller en... Ja, den er jo umiddelbart... Yep, det var det, han gjorde ved med ham der. Og han pillede ind i den anden. Ja, okay. De best looters in town. Hold da kæft. Gik ned og få killet, du fik ham. Gør du ikke? Jeg fik en, men det var ikke ham. Der var en, der blev elimineret ved The Great Fall. Sådan, så er der kill. Kill. Han har ikke noget våben, men det er lige meget. Oh god! Zombie man! Kan du lade mig gå ud af trællespanden? Det er pissehamrende farligt, det der. Køn, nu skal du stoppe med det der. Du fik sgu også et chok i går. Go. What he did now? En har 1 HP. Ham der er. Kom igen, min ven. Han er laser. Kom igen, min ven. Oh shit, kom igen mig. Så kan han bare miste steal your girl lige nu. Ja, lige lidt. Det er okay. Så stealer du bare ham der, han er HP. Det er jamen, jeg heller ikke sådan, man vil meget leve. Okay. Og det er derfor, jeg stealer girl. Fordi jeg... Jeg skal har jeg også den der med boat launch, coral cove og et eller andet mere? Ja, yeah. Det skal vi besøge. Det ved jeg ikke lige, hvor der er noget af, umiddelbart. Du har masser af HP, Kjern. Prøv lige 2 ministier. Vent. Prøv lige, der er nogen her nu. Du kun havde 1 HP. Ja, nå! Ja, jeg blev apageret. Lige på respawn man. Han har ramt 100. Han har ramt 100 igen. Han er død. Nice.
He did. Kan man ikke bare springe en time i luften? Så det er opponents. Jo, opponents. Så er du nok ikke teammate, vel? Så er du nok ikke teamkammerater. Jeg prøver lige at tage ham med. Og se om lidt. Hold mate. Den challenge får man jo ikke klaret. Der er jo ikke nogen, altså jeg møder aldrig nogen ved en gasstation. Altså der er egentlig her mig, det er måske en bot. Det går, at vi kan få ham med. Hvis vi kan finde en gasstation. Men, hvad har vi... Au! Han giver gas lige nu. Det, ja. Jeg er død. Han er efter dig. Ej, nej. Jo. Ufældig. Nej, det er du ikke. Jo. Det, han er fang. Så han er ved at heale nu. Og det gør han ikke. Nice. Han fake healer. Han fake, ja. Fake rest. Jamen han er her, jeg har fanget ham. Vi har bare fundet... Jeg er ikke match til det her. Det har jeg lige set. Okay, vi finder en anden en. Der er en bot herovre. Ja. Jeg tager ham med. Han er nok nu. Nu tager jeg ham med. Nå ja. Han begynder han ikke at rest sin mate. Det gør han vel ikke? Nej. Det gider han ikke. Jeg fører ham her den anden med. Han løber bare efter dig, Kurt. Eller han løber efter... Okay, der løber også en der. Jeg ved ikke, om det er en bot, eller om det er bare en reel person. Hov. Lige der. Han bygger en ramp. Han døde ham her, når vi fik ham ikke med. Fucking ill. Skal vi sætte på, at ham her, han... Jeg har en ny her. Okay. Oh my god. Nå, han var på hold med ham. Okay, jeg tror bare, jeg stod en. Ham nu også, det er død. Nå, det var... Nå, okay. Har ikke mit. Men han er skudt på nogle andre. Ja. Vi skal lige have nokket en. Jeg har bare ikke match til at sådan holde dem væk, jeg de andre. Jeg har 400 materialer. Jeg har under 100. Han er nok. Jeg har ham. Jam, kønne! Ej, jeg giver til ham. Jeg tager fokus, så. Okay, jeg tror... Ja, okay. Gå og kommer med dig, sådan, så vi ja, kan... Jeg tror, det er den måde, de er ment på, man skal klare challengen. Ja. Men det her, det er... Hvor fanden er det her? Det er lige fremme her. Ja. Lægger ham der. Det er ikke ud af det, der Så det talte ikke, eller hvad? Jo, det kom der ude i her. Jeg var lige ved at være bange. Der skete ingenting. Så du har nu tilladelse til at skyde ham. Jeg har ikke engang fundet ham sådan. Nå, havde han match ham der egentlig? Nej. Nå. Jeg kan droppe lidt her. Lidt ikke om. Han er 1 HP. Jeg siger ikke, at jeg missede 2 snipes skud på en bot. Jeg missede 1. Jeg missede 0, boys. Det er bedst. 0 bots. Nice. Vi har stadig 24 på min nu, så dem sagde jeg lige helt kæld. Jamen det er fordi, det skal være ham, der får killet op til. Jeg har 25. Ah. Så det der spray der. Hey, knocked. Masumi. Ham der, den anden ramte 120. Han er 1 HP om alt. Er det sjovt det her? Der er en med, der kommer op. Jeg skyder ham ned. Bop. Okay. Jeg skyder for all damage. Jeg skyder dig ned, Saki. Water boys. Jeg drabte den ned over væsen, så 29 min. Oh shit, jeg plejer boys andre steder også. Min bot. Han ramte 110. Det var vist godt, det der. Nice. Er det en hello buddy, my old friend? Ja, yeah, han nok. Så er der en tilbage. Så det er jo nok også en bot. Motorboat, er der nogen ildring herude, man kan se, hvis man lige hopper i sådan en? Vi kan bare ud og dør i stormen. Ja, jamen det er det. Full fart fremad! Han blev ramt! Han... så det er... Jeg kan ikke komme ud af båden. Han får os ud. Hvordan? Nej, der smadrer han båden. Prøv igen lidt. Ej, så. Hallo. Jeg 360 no-scoper ham. Er I klar? Ja, vi skal lige have båden ud. Han lukker døren. Han holder os ude i stormen. Ej, jeg går lige skruer. Jeg skal lige ud af båden her, så dør jeg. Jamen, hvad gør vi så? Den skal bare dø, den altan der. Oh shit, så hacker han mig sgu lige. Hej. Så jeg var helt lonely her. Ignoreret, men ja. Du kan ikke. Vent, vi skal lige ud. Vi skal have party session med. Nå ja. Ja. Wow. Du ved, jeg elsker dig. Du ved, jeg... Hvad fanden synger han egentlig? Nej, jeg kan heller ikke.
Google. Nej, kønne. Okay, så. Mange ting skal du google, men det er ikke en af dem. Justin Bieber lyrics. Nu, der, noget må du holde dig for god til. Connection for... Er du ikke nå for fan? So bad at joining the game. Jeg kunne godt tænke mig en dag at prøve at besøge det der hus derude. Jeg er lidt spændt på, hvad der er derinde. Jeg tror, der er 20.000 kister inde i det hus. Hårdt. That's a lot of kists. Jeg lander lav. Okay. Har du set de her statuer før, Saki? De er altså bare søde. Og døb. Kæmpe døb, faktisk. I er sådan rundt omkring på den her ø. I visited it. Hvad? Hvorfor er de der så nuttet? Oh my god, den er cute! Jeg smadrede en af dem lige før. Jeg kan ikke lide deres dumme koralsang. Kig på den her, den er jo her! Nej, Saki! Kig lige på den her! Se en lille fætter! Absolutely destroyed, mate! Wow. Jeg tog meget damage. Hvad er han henne? What the heck? Foran os. Ja, han rammer to gange med den der. Okay, væk! Angreb! Saki, vi skal ringe. Vi skal ringe. Ring. Ja. Er der klar, Saki? Det giver damage med explosive ting, jo. Det er jo hurtigt, faktisk meget. Ja, nå her! Hvor var den første ring? Det er noget, vi går over. Vi går ind i den. Kan man... Kan du lave det med pickaxe'en op i den der? Jamen, jeg kan bare tage den, tror jeg. Åh, oh, det kunne du også. Nice. Han er venlig her mere. Men er det deroppe, vi lander? Ja, land hernede. Jeg tror måske, han failede. Så kan han lave bare... Han er skaldet. Ghost Rider. Wow! Hello! And welcome. Jeg har slidtet den i hans box. Det er en intens standoff, vi har der. Okay, så... Jeg klar, ja, men det får ja, det er jo lidt vildt. Mange mats har ham der. Han er HS'et. Nej. Han død. Så kan vi bare lige smadre nogle af alle de der ramper. Oh my god. Kan du blive nødt til at lade mig med? Jeg er for chok. Jeg takker lige vores challenge. En B-boy. Nice. Jeg har pænt med det. Yeet! Ej. Hvad? Kan vi få en ny yeeter? Hvordan tæller den der? Ikke fik du den ikke? Jeg røg lige hjem. Det er selvfølgelig heldigt. Jeg fik den. Hvordan fik du den? Ja, det ved jeg ikke. Du sidder lige til venstre. Ja. Hvis der er nogen derude for, så var det mig. Den er bare ikke kommet frem. Hvad for en har I fået i stedet for? Damage from above. Okay. Hvad er den, jeg har? Nikolaj. Ja, Nikolaj Bots. Hæ? Nikolaj Botsen. Jeg skal ikke tabe til en dum ring. Fool us once. Shame on me. Jeg skal lige på mission. Det var slet ikke sådan, det foregik. Jo. Jeg tror, der er et hold her. Bothold? Nå, det er kun en. Han er et HP. Dang it. Jeg må fejle mod zombier. Ej, det får I ikke lov til. Du skal ikke tage båden? I spiller den bare. Det får I ikke lov til. Hvor er du henne? Jeg er langt væk. Kønne, det kan vi jo ikke. Hvad er det så, jeg siger? Det er det, jeg siger, det skal I. Hvorfor er det, du siger, vi... Kønne, tænk lige lidt på holdet der, ikke? Oh my god. Dårlig call, du kommer med det her. Oh my god. Du har fået os alle sammen dræbt. Ja, simpelthen. Nå ja. Jeg har gået lidt i vejen for dig. Det har jeg gået rigtig galt. Oh shit. Der er blevet nu, for lige skaller. Der er minus. Wait. What? Hvordan fanden? Hvad? Ej, hvad? What? Han blev firstet igen. Jeg bygger min i en boks, men han blev firstet. Hvordan? Jeg var ikke... Altså, i første omgang var der ikke nogen, der kunne have ramt. Altså, hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad det sker.
Der er en... Er der en, der lige lidt bedre end jeg eller hvad? Altså, det lignede hacks. Det var seriøst hacks. Det er var replay, det. Er replay blevet fikset? Ja. Og så blev du... What? Så bygger jeg dig ind i en boks. Og så bliver du født. Ej, det er mystisk det der. Der er ingen måde jeg kunne blive ramt der. Nej, det giver sig ikke nogen mening. Velko. Velko. Var det ham? Ja. Okay. Hvor mange limbs har han ikke også lige? Det er ikke sikkert, det var ham, der var først eller? Nej, men det går ud fra, fordi han var allerede... Der var han allerede... Var det ikke bare en, der klister sådan en mappe eller noget andet? Jeg prøver at vente lidt. Han skyder! Han skyder bare ud i luften og dræber folk! Ja! Yeah. What the fuck? Han skyder i stedet, hvor du hovedet ikke er! Hvem er hans andre kills? Altså, det var ikke kun dig, han gjorde det der. Han gjorde det også for hinanden. Det var meget, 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 meget mystisk. Fuck, det er underligt. Han står bare og skyder ned i jorden. Ja. Og det er ikke... Du er bare velkommen. Jeg kommer ind først. Kom igen, mate. Er nogen over os? Hvad er det? Never. Okay. Hvad så? Eller er det bare, jeg nokede dem bare ind i den der. Jeg ramte begge to. Øj, jeg lægger den, jeg nokte her stadig. Hvor blev han af? Jeg har ligger to nok her. Okay, jeg har en RPG. Og han er også her. Jeg har fundet en her. Sådan der, nu har vi begge to. Nå, det, hvor blev du af? Så er der jeg level 60 igen, som jeg har fået den en gang. Og der var jeg ikke level 60. Nu er jeg level 60. Ja, det kan du godt bruge lige nu her mod dem her. Så lad mig gøre det ved den. Ej, okay. Oh, wow. Jeg har et headshot på en der. Det er... Ja, yeah. Double dinget. Oh, wait, what? Double dinget også en. Jeg sad kun i nemlig alt. Oh my god. Spillet det skammer mig. Det går det højst lige præcis. Ui. Timet. Smuk landing. Så kan vi følge sad alle sammen. Jeg er en boten lige om lidt, så... Vi kan godt få en... Pig i numsen, gav. Vi har også en bot herovre, tror jeg. Så men du kan beholde den penis for dig selv, du. Det lyder ikke som om du er sikker på den bot, du har. Jeg er sikker. Han er headshot, han har 1 HP. Han havde faktisk 1 HP. Ram for 99. Ja, den er nok her. Jeg sidder fast under en trap. Den er her. Du har også 1 HP, mate. Og du har ham, der er nok ramt det. Hvor er der egentlig her? Er egentlig ude på mig? What? Ja, det er ham jeg snakkede om. Nå, så vil jeg ikke lige følge ham endnu. Der er også Bildorus. Nå, jeg udgår under hans. Nu har du ikke lavet. Åh, hvor bliver han mad? Kan man se, at du, hvor mange mads du... Hvad fanden tænker han på? What the fuck?